Hvis du vil lave en latexform, og du har fundet den figur, du vil lave formen af, skal du sørge for, at den er ren, inden du lægger latex på. Stil eventuelt figuren på en tallerken, så du nemt kan lave en krave i bunden af figuren. Det gør det meget nemmere, når du skal til at støbe i formen. Pensel eller dub latex på. Pas på, at der ikke kommer luftbobler i. Specielt i det første lag er det vigtigt at undgå, for det er det aftryk, man får i de efterfølgende støbninger. De første ca. 4-6 lag kommer du på med den rene og ufortykkede latex. Husk, at hver lag skal være tørt, før du lægger det næste lag på. Latex hærder ved, at ammoniakken i latexen fordamper. Hvis du ikke lader det tørre helt op imellem hver lag, forlænger du processen. Når du har lagt de første 4-6 lag på, kan du i det næste lag bruge fortykket latex. I fortykket latex har vi tilsat 1-5% tykner, så den bliver federe og nemmere at komme på i tykkere lag. På den måde sparer man nogle arbejdsgange. Giv det 5-10 gange med tykner. Dette varierer efter opgaverne. Latex er hvid, når den er flydende, og når den tør op, bliver den ravgul. Du kan tilsætte farvepigmenter, hvis du gerne vil have farve på dine forme. Du kan også se farveskifter fra våd til tør, selvom der er pigment i. Når din form har fået den tykkelse, den skal have, kan du ofte med fordel lave en støtteform. Støtteformen laver man for at støtte latexformen, så den holder formen, når man støber i den. Man kan lave en støtteform på flere måder. Her viser vi først, hvordan man laver den i PU-skum, og bagefter vises, hvordan man laver den med gipsgase. Læg husholdningsfilm omkring latexformen og noget staniol. Det skal hjælpe med at lave en støtteform i 2 halvdele. Læg eventuelt et lag husholdningsfilm omkring igen. Herefter stiller du formen ned i kassen. Nu skal du skumme ned i hulrummet, men inden du skummer, skal du gerne fugte hulrummet, da skum hærder ved kontakt med fugten i luften. Lad skummet hærde helt op, og del kasse og skum med en hobbykniv. Pas på, at du ikke skærer helt ind til gummiformen. Nu har du 2 halvdele, som passer præcis omkring din gummiform. Fjern nu den figur, du har brugt til at lave formen efter. Drys lidt talkum eller kartoffelmel på latexformen, så den ikke klistrer sammen. Sæt gummiformen i støtteformen. Brug eventuelt elastikker til at holde støtteformen sammen. Nu er du klar til at støbe med beton eller gips i din nye form. Når du laver en støtteform i gipsgase, laver du den typisk i 2 halvdele. Du finder en kasse i en passende størrelse og fylder den cirka halvt op med sand, kattegrus eller hvad du har, du kan presse din form ned i. Læg et stykke tyndt plast hen over din form, og i det her tilfælde kattegrus, så kattegruset ikke klæber sig fast til gipsgasen. Klip gipsgasen op i passende strimler. Dyp dem i vand og læg dem ud over form og kattegrus. Gnid på gipsgasen, så den føles glat og gipsen bliver opløst. Gipsgasen tør op på få minutter, og herefter vender du formen, så du kan lave den anden halvdel. Igen skal du bruge et tyndt stykke plast som husholdningsfilm, så de 2 halvdele ikke kommer til at hænge sammen. Cirka 3 lag gipsgase er fint ved mindre forme. Ved større forme kan du komme flere lag på. Derved opnås en højere styrke. Når gipsgasen er tør, efter cirka 10 minutter, kan du pille de 2 halvdele fra hinanden og tage din latexform ud. Du kan nu trække latexformen af dit emne. Drys nu talkum eller kartoffelmel på, så den ikke klistrer sammen. Kom latexformen ind i din gipsstøtteform. Brug klemtænger til at holde formene sammen med. Nu er du klar til at støbe. Her er det MakeMax ekstra stærke støbegips, vi bruger. Da det her er en nisse, vi laver, har vi valgt at tilsætte en teskefuld Pro-rød farvepigment. Man kan iblande alle vores pigmenter i de fleste støbematerialer. Når du bruger den ekstra stærke støbegips, kan du afforme efter 2 timer.